Okay, ja, jamen vi har om funktion og forskrift, og jamen det vil jeg gerne demonstrere, hvordan man gør. Og vi har den her funktion, der er angivet her, hvor x det er lige med 2. Og så for at løse den her, så siger man så f, og så plus 2, fordi x er lige med 2. Og så lige med 2, og så sætter vi 2 ind her, hvor x det står. Så det bliver 2 gange 2 plus 3. Og så det første vi gør, det er, at vi siger 2 gange 2, og det er så 4. Og så skal vi så sige 4 plus 3, og det er så 7. Og derfor er funktionens facit 7. Og så, så kan man sætte det her ind i en tabel, ved ligesom at først lave den her tabel. Sillebens tabel. Og ja, jamen det er jo ganske enkelt. Man siger bare, hvis x det er lige med 2, 4 og 6, det er lidt tilfældigt, hvad man vælger. Man kan også vælge 1, 2, 3, hvis man har lyst til det. Og ja, jamen så siger man egentlig bare det samme, som man egentlig gjorde heroppe. Man bruger bare de her tal i stedet for. Og ja, her der vil det blive 7, fordi at 2 gange 2 plus 3, det er 7. Hvor at her, så sætter vi 2 gange 4 ind, og det er så 8 plus 3, det er så 11. Og så her, så sætter vi bare 6 ind, så 2 gange 6, det er 12, og så sætter vi 3 ind, så bliver det så, fordi at 12 plus 3, det er 15, så bliver det 15 her. Og ja, så er vi egentlig færdige med at lave den her tabel.